Nikolajs Fringe. Det er tirsdag i dag, og jeg skal ned og handle nu her. Jeg er næsten lige stået op. Jeg vågnede for lidt tid siden, men jeg er næsten lige stået op af sengen. Og så har jeg lige taget et par tårer af en energidrik. Og så skal vi bare ned og få handlet nogle ting her, og så skal jeg lave noget lækkert mad. Det er i hvert fald sådan, at dagen starter ud. Jeg har fået nogle flere bagels, salat, sådan en Nutramino wafer ting, en zucchini, broccoli, hindbær, vatrundeller, peberfrugt. Jeg har en kæmpe blomkål, som skal skæres op, og så skal den på frost. Gulerødder til at snakke på, jeg skal have skåret dem op også. Kyllingepålæg, svampe, jeg har to pakker æg, fordi de var på tilbud. Sådan en her Mathilde milkshake mix. Og så har vi så nogle flere kyllingestrimler til frost. Og jeg kommer sådan tjekke af med 300 kroner for det hele. Your heart, keep it in your pocket for safekeeping. Don't ever let nobody be the reason you throw it out. You stop caring about it. Don't let your head get in the way. Can't be defined by your mistakes. You know you try and you try really hard, but sometimes you fall. Yeah, sometimes you fall. Okay, jeg er godt i gang med at skære ting ud her, og jeg har fået lavet min bagel, og jeg har fået lavet min madpakke, som er grønne bønner, jeg lige tilsat også, og så kylling og de der kartoffelstykker der. Og ja, så er jeg godt i gang med sådan en meal prep alt andet. Jeg har skåret noget agurke ud og noget peberfrugt, og jeg skal virkelig have spist noget, før jeg går videre, men så skal jeg så have skåret nogle gulerødder ud, men det bliver i strimler. Og så noget zucchini og noget svampe. Og nogle svampe ud i tern også, ligesom det andet. Der er nu gået noget tid. Kameraet løb tør for strøm. Og jeg tænkte, at jeg lige ville have lidt snacks. Klokken er næsten 2 nu. Se i pose her. Sådan noget rice rolls Belgian white chocolate. Men jeg synes bare, det er nice at sådan snack på. Jeg tror faktisk, det er min favorit ud af dem alle. Jeg er blevet færdig med at meal prep. Jeg har været ude med skraldet. Jeg har sat en opvask i gang. Ej. Nej, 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 nej. Nej! Det næste dag, og jeg skal ned og donere blod i dag. Jeg ved ikke sådan helt. Jeg skal også i sommerhus senere med min kæreste. Jeg ved sgu ikke. Jeg tror bare, at jeg tager noget at spise, når jeg kommer hjem. Og så tager jeg noget at drikke, når jeg kommer derned. Og jeg føler mig bare rigtig klam. Jeg skal vaske hår og alting. Mit hår er virkelig blevet fedtet og ulækkert. Oh my god. Precious cargo, be careful with my heart, oh. Say I'm not sensitive, but I can sense if it's right for me. Don't let your head get in the way. Can't be defined by your mistakes. You know you try and you try really hard, but sometimes you fall. Yeah, sometimes you fall. Tilbage ind i Aarhus, og min kæreste skal lige klippes. Jeg tager op i Løbjerg og hygger mig lidt deroppe, kører rundt og kigger rundt. Og så ser jeg, om jeg vil handle lidt. Men det har været en virkelig dejlig morgen. Vi var ude og paddle nede i stranden. Og så jeg bare hygget i baghaven og sådan noget. De har sådan udendørs bruser, som vi brugte. Det var bare det var virkelig fantastisk morgen. Godmorgen. Jeg er hjemme igen fra et par dage i sommerhus, og i går der var jeg oppe at træne med en veninde. Og så oppe på arbejde. Mine ben er så ømme i dag fra den træning der i går, og så mine ben i går aftes var også bare virkelig trætte. Jeg har bare givet dem gas, og det var en fantastisk træning. Jeg tænker også, at jeg skal være oppe at træne lidt senere. Jeg har noget overkrop. Lige nu der har jeg bare sådan protein bare for burlap, cashews og caramel. Bare fordi, at jeg virkelig, virkelig er sulten. Og jeg skal ikke købe alt for meget.
som jeg ikke har brug for. Så vi har den her med. Og så har jeg også lige sat en vask med tøj over. Så det har været sådan en produktiv morgen til videre. Jeg har været vågen i sådan en halv times tid. Virkelig god i dag. Men hold kæft, mand. Hvor er det bare varmt ud at træne, når det er så varmt udenfor. Jeg har købt en acai bowl, som jeg aldrig har set før i Danmark. Det kan godt være, der har været det, men jeg har bare aldrig rigtig kunne finde det. Og så har jeg købt endnu en pose af det her. Jeg synes faktisk, at det er bedst at købe den her pose, når de koster 60 kroner, når de ikke er på tilbud. Og de er allerede lavet. Det er bare så nemt at sådan putte det på panden, når de allerede skåret ud af alting. Og det er sådan 600 gram, der er i en. Fordi at frisk kylling er begyndt at næsten koste det samme. Og det her det er bare nemmere. Jeg skal til dans om ikke så lang tid. Der er 2 timer til at det starter, og jeg skal være der noget i kvarter før, og jeg aner ikke, hvor det er henne. Jeg vil have opladet min cykel, så jeg har faktisk kun sådan lidt over en time. Jeg vil gerne lige hurtigt i et kropsbad, fordi jeg sveder så ekstremt meget. Og så lige få noget at spise, og så tager jeg nok afsted. Eat, pray, love for me. Jeg ved ikke, om det er... Nej. Nope. Man kan ikke bruge en stavblender til smoothies. Hvorfor går det så mærkeligt? Altså... Jeg synes, det bare er umuligt at blende alting. Der er altid sådan stykker i. Godmorgen, det er næste dag, og dans gik virkelig, virkelig godt. Jeg tog hjem til min kæreste efter. Jeg har fået meldt mig på sæsonen til dans, så det er mega fedt. Og lige nu, der har jeg lavet nogle pandekager til mig selv. Det er en ny opskrift, jeg prøver. Det er bare virkelig, virkelig lækkert ud. Altså, det er helt ekstremt. Vi har noget caramel and cream, som vi lige putter ud over. Jeg ved ikke, om jeg har lavet en for stor omgang, men prøver vi bare. Mm. Okay, wow. Men jeg tænker i hvert fald, at jeg bare lige sådan skal spise min morgenmad. Og så går der en times tid, og skal jeg op og træne. Og jeg skal passe hund i dag, hvilket bliver rigtig dejligt. Glæder mig til at have en hund her. Og så skal jeg lige også, før jeg tager afsted, have journal. Mm. Jeg nyder virkelig min ferie. Den her, altså min originale opskrift er mindre. Men jeg brugte lidt for meget banan, så jeg... Oppede også de andre ting, men normalt så skal det være 100 gram banan, et æg, 40 gram æggehvide, 6 ml mælk, og jeg har brugt min soja, vaniljemælk, 5 gram proteinpulver og 45 gram grøn, men jeg swappede de to sådan ting lidt sammen, og så brugte jeg bare pancake mix fra Badlabag, så det er sådan 50 gram. Det og kanel og så blåbær i. Men alting igen blev sådan lidt oppet i gram. Virkelig tid og tid. Mm, og så har jeg selvfølgelig noget saftevand. Spill from my lips, feel bent from the bit. Take a sip till I pass out. Try and get grip, but it don't make sense. Cause you can lose.
myself to the page. I don't do it for the praise, love. That's just how I'm made. See the truth in the glass in the mirror. Yeah. Do it at me, old man, trying to pass in the fear. You're the first one to talk, but the last one to hear. Eyes blurry, but I couldn't see the ass any clearer. Damn. Start to feel like I'm on one. Settle in, I'll be here for the long run. I'm a slave for the cash. Got snakes in the grass. No brakes on the ad, but it's all fun. We done seen it all, heard it all. Heard enough, give me space before I murder y'all. 10 bad bitches here, I'ma curve them all. 12 missed calls and I still made a curtain call. Here to light it up, lighten up. Hear them talking, they ain't right enough, tighten up. Everything that I came for, I left with. I don't bang sets, I just bang on the set list. Going past up, but when I came for the breakfast, put me in your prayers, I might put you on the guest list. Young niggas in the reckless. Gold in my soul, got the same on my necklace, bitch. Hvad har vi lige fået? Tato! Nye tatoveringer! Sara, du er casen. Seriøst, en halv time inden, så siger hun bare, jeg har booket tid til, at vi skal ned og have en tatovering. Okay, det skal vi så, åbenbart. Der er gået en lille smule tid, og jeg har været nede i dag og fået farvet og båret mine vipper. Og jeg synes virkelig, at de er fine. Jeg elsker, at der ikke er noget, der sådan tynger ned. Fordi eyelash extensions faktisk godt kan være sådan ret irriterende for mig. Og jeg kan ikke lade at pille i dem, men det her det er bare min egen øjenvipper. Jeg synes sådan der, nu fokuserer den. Og sådan, jeg synes bare, det er mega fedt, at de bare ser sådan ud. Men jeg kan godt se over på den her side, at der mangler en lille smule, og der er nogen, der er meget kortere end andre. Så jeg skal lige have brugt lidt mere vippesirum over på den. Men her i weekenden, der holdt jeg min fødselsdag, og det var virkelig en dejlig fødselsdag. Og jeg elskede alle dem, der kom, og jeg synes bare, det var pisse hyggeligt, og alle sammen kunne godt sammen. Og sådan, det var bare a dream come true. Ikke det. Jeg elskede det så meget. Og her på fredag, der holder jeg en til fødselsdag for nogle andre venner. På et eller andet tidspunkt håber jeg, at jeg bare kan sådan lege et forsamlingshus eller sådan noget, så bare inviterer alle mulige på en gang. Det er i hvert fald sådan en lille smule sjovere, men det her, det var også rigtig, rigtig hyggeligt, lidt mere intimt. Og der var rigtig mange gode snakke. Altså, mooden i vores samtaler var sådan her. Så, altså, der var en masse følelser, og der var også bare en masse sådan interessante emner, og så var der en masse sjov og spas, og sådan. Det var bare mega godt. Jeg kunne ikke ønske mig noget bedre. Så, ja. Og jeg har fået nogle gode gaver. Jeg fik en tatovering af min veninde, så vi har fået tatoveret svampebob, begge to. Det er bare sådan en inside joke, eller mellem os. Så jeg har fået den her, fordi så matcher den over på den anden side, og så mangler jeg bare lige at få noget tekst også over på den her arm, og så matcher det lidt. Men jeg anede ikke, hvor jeg sådan ville have den henne, og hun overraskede mig seriøst bare med den. Jeg havde ikke min vildeste fantasi forestillet mig, at hun ville have givet mig en tatovering. Så det var virkelig sødt og virkelig nice, og det er en helt anden form for gave, og sådan, ja, jeg synes bare, det var mega cool. Så, men jeg tænker faktisk, at jeg var oppe at træne 2 gange i dag. Jeg har en aftale med min veninde senere om at styrketræne. Og så tænker jeg, at jeg gerne vil tage op nu her og så lave noget konditionstræning. Bare enten at gå på løbebåndet og løbe lidt, eller gå på stærmasteren, eller cykle, eller lave lidt af alting. I don't even know, jeg har bare lyst til at tage op og så få brændt noget energi. Selvom jeg har ikke så meget energi, men alligevel så er jeg sådan lidt restløs. Jeg tror, kroppen har måske ikke så meget, men mentalt har jeg bare brug for at komme ud med noget energi. Så... Ja, men den her vlog er sådan lidt ud over det hele. Jeg ved ikke engang rigtig, hvad jeg filmede i aften. Eller engang, når jeg sådan kommer tilbage fra den her træning, så får jeg lige overført alting og ser, hvad der er. Jeg hygger mig i hvert fald. Jeg har det virkelig godt pt. Og det er sådan vildt, at jeg er 26 lige om lidt. Det er mega mærkeligt. Jeg kan ikke rigtig forstå det. Men jeg er rigtig glad for alt det, der sker lige nu. Og tager bare tingene sådan stille og roligt en dag i gangen. Og ja, yeah, that is all for me. Right now.